Palæstinenserne fra Blågårds Kirke er nu tilbage på Røde Kors flygtningecentre rundt omkring i landet. I formiddag forlod de kirken efter at have været der i 154 dage. Efter at have gjort rent og pakket, var de ca. 50 palæstinensere i Blågårds Kirke i formiddags parat til at tage afsted fra deres midlertidige opholdssted. Det radikale forslag om at give palæstinenserne lov til at blive i Danmark har opbakning i Folketinget, men nogen var alligevel lidt utrygge. Vi er bange, fordi vi har været her i Danmark to år, og de altid lover os, at snart og vi... Men folketingsflertallet siger altså, at palæstinenser, der har opholdt sig i Danmark i mere end 12 måneder, får lov at blive. Dermed får 150 til 200 palæstinenser opholdstilladelse, og blandt dem er altså palæstinenserne, som nu er ude af Blågårds Kirke. Der er nogle af os, der siger, at vi ville helst have set tredje behandlingen færdig, før vi slutter helt af. Ikke helt trygge ved det? Jo, så den ser jeg næsten 100%, men jeg vil hellere være 200% sikker. Palæstinenserne fra kirken vender nu tilbage til flygtningecentre rundt om i landet. Under aktionen har palæstinenserne ikke haft noget med flygtningeorganisationerne at gøre, og heller ikke fået penge derfra. Men i dag havde Røde Kors folk ved kirken for at gøre op, hvor mange palæstinenser der skulle til de forskellige centre. Det her har jo overbevist politikerne i Danmark. Kan man så ikke sige til andre grupper ligesom jer, at det er sådan, de skal gøre, fordi det er det, der virker? Nej, det er andre ikke ligesom os. Vi er palæstinenser, vi har ikke noget land, og vi har ventet her lang tid. Kan man nu ikke sige, at der er en masse andre grupper, som skal ud og besætte kirke og sådan? Jo, men det har noget at gøre med, hvis det er retfærdigt, ikke? Det ved jeg ikke, besætte kirke, man kan gøre det på mange andre måder også, ikke? Hvis det er retfærdigt, ikke? Det kan godt være, det ser ud til at være imod loven, ikke? Men hvis loven er forkert, så må man jo gå ud og gøre noget ved det alligevel. Adskillige danske aktivister har hjulpet palæstinenserne, og kirken har dækket deres udgifter med indsamlede beløb fra en række organisationer.